Formålet med formiddagen her, det er at få noget inspiration til det at fastholde og tiltrække de rigtige medarbejdere til jeres virksomhed. Udover det, så er det en god mulighed for at netværke her i dag. Foran jer, der ligger en mappe med et program. Der ligger også noget information om Hartmanns. Og de fleste af jer kender os jo, men lige ganske kort. Så kan jeg sige, at vi er en dansk virksomhed. Og vi har eksisteret 12 år, arbejder primært med rekruttering, vikarassistance og placement og jobformidling af ledige. Derudover så laver vi jo ting som det her og andre HR-relaterede ydelser. Vi er landsdækkende med 8 kontorer og et i Polen. Vi har hovedsæde i Herlev, har et stort kontor i Aarhus. Vi er lige pt. 115 engagerede og har en god økonomi. I det vi ikke laver nogle investeringer, før vi har pengene. Vi har en lyse direktør i spidsen. Det er ganske godt. Programmet for i dag, det kan I se i mappen. Lige ganske kort, så starter vi med et indlæg af Henrik Holde Larsen. Og i forlængelse af det vil der være en debat ude i grupperne. Og herefter vil Charlotte Sagt for TDC gå på. Og i forlængelse af det endnu en debat. Og opmærksomhedsvis vil Mette, direktøren for Hartmanns, gå på, og så runder vi af, skal tage tid til sidst. Som I kan se, så er det et rimelig komprimeret program. Det gør også, at spørgsmålet tager vi til sidst fra 11 til 11.15, og derfor er der også noget papir, hvor I kan skrive ned. Så det skal I klar til at drøfte til sidst, og også under debatterne i netværksgrupperne. Og debatterne i netværksgrupperne kommer til at fungere på den måde, at I får ca. 10 minutter til at drøfte emnet i grupperne. Og derefter så tager vi lige i plenum og vender nogle af de ting, som vi har talt om. Og samtidig med det, så er der under den der drøftelse mulighed for lige at gå på toilettet, fordi vi holder ikke på nogle deciderede pauser undervejs i det program, der er så komprimeret. Det er også her, man skal ryge, hvis der man lige ro for det. Og der har vi en stor og fin rygehal lige ude foran i det åbne. I mappen der ligger også et evalueringsskema, som jeg vil bede om at udfylde afslutningsvis eller undervejs. Og så aflevere ned til Heidi, som sidder nede på bordet, når det er, at vi går ud herfra. Efter afrundingen 11.15, så vil vi være til stede til kl. 12, hvor der er fortsat mulighed for det.